Hej. Ja. Denne her video handler om, hvordan du med fordel kan forholde dig, når du har lavet en opstilling, når du har været på workshops en dag, og når du, når du har lavet sådan forandringsarbejde, systemisk forandringsarbejde. Normalt siger vi, at integrationen sker af sig selv, og bare det at have været der, også selvom du ikke har din egen opstilling på, så vil du opleve, så vil du få en masse, kan man sige, massage på indersiden, en masse forløsning, en masse healing ud af det. Og det er jo sandt, og i princippet kan du bare lade det være der. Og jo mere du sådan set kan lade det være, jo bedre. Det er bare sådan, at mennesker en gang imellem laver lidt støj. Vi har jo vores mønstre, og vi har vores ting, der kører, og vi går lige at forstå, og hvis noget er nyt, så kan vi få en masse tanker omkring det, vi kan få en masse følelser omkring det, og så videre. Og det er forventeligt, at at det vil være nyt bagefter. Fordi det er jo sådan set det, du ønsker, når du laver forandringsarbejde. Du ønsker en forandring, det vil sige, at det opleves nyt inden i dig. Og lige kort, så vil jeg sige, samme dag, som du har lavet opstilling, det kan godt være, at du bliver træt bagefter. Det kan også være, at du bliver træt undervejs. Og nogle bliver også meget sådan glade og aktive bagefter. Og det er simpelthen lidt forskelligt, men det, der gælder for alle, det er, at du bliver mere dig. Og jeg har simpelthen oplevet en kvinde, der efter at have lavet opstillinger intensivt, en dag, hvor vi lavede 5 opstillinger, vi lavede 5 opstillinger, hvor hun bagefter havde et møde med sin kommende eksmand, hvor de skulle lave bodeling. Og umiddelbart kan man sige, shit, det var der noget af et program, og er hun ikke for vingeskudt til at gøre det. Men nej, hun bliver jo endnu mere sig selv, når hun kommer hjem fra det her. Den bodeling gik super fint. De var begge to meget sådan, hvis du vil have det, så er det fint. Og sådan set fuldstændig udramatisk. Så det vi kan sige, det er, at du bliver endnu mere dig selv. Ja. Og så det er sådan helt konkret, og det vi anbefaler, det er, at samme dag, som vi laver opstillinger, der skal vi ikke drikke alkohol, fordi at vi gerne vil integrere ved vores egen essens, og ikke druens, eller humlens, eller hvad nu ellers vi kunne finde på at drikke. Så det var sådan lige helt grundlæggende. Så kan der ske det, at når du har lavet nogle opstillinger, at du kommer rimelig dybt. Det er jo sådan set det, der er hele hensigten, det er at få forløst det, som har siddet og gnavet måske et helt liv. Og få det sat på plads. Og det er en rimelig stor forandring. Så det kan være, at du bagefter føler, at det er lidt mærkeligt. Du føler dig mærkelig, fordi det er jo nyt. Du har jo aldrig haft det sådan her, som du har det nu før. For det, der lå og skabte bøvl, måske bekymringer eller nogle andre ting, det er jo sat på plads. Så derfor så er det selvfølgelig underligt og mærkeligt. Og der kan der godt være en tendens til i nervesystemet, fordi det jo kender den gamle måde at være i verden på. Altså dit nervesystem er jo vant til at ligesom at sende dig nogle bestemte steder hen i, sådan du ved, så drejer vi til højre her, og så drejer vi til venstre og sådan. Og efterhånden er der simpelthen en motorvej gennem dit nervesystem, der går i en bestemt retning. Og det, at det ikke sker, eller at det i hvert fald ikke er nødvendigt, at det sker, det betyder, at det kan opleves mærkeligt. Men i virkeligheden er det jo nyt. Så jeg snakkede med en kvinde i dag, som havde lavet opstillinger her for nogle dage siden sammen med mig, og hun sagde, at det var meget underligt, det føltes meget mærkeligt. Hvor jeg bare må sige tillykke og hurra, for det er jo præcis det, vi er ude efter. Men den skulle hun lige have lidt hjælp til, fordi i hendes verden, der var det jo sådan, shit mand,
Hvem er jeg så? Og hvad er nu det for noget? Det er helt nyt og mærkeligt, men hun vil jo gerne have det nye. Vi kan forestille os lidt, at det er som, og man kalder det også the void, eller et tomrummet, at når tingene er sat ordentligt på plads inden i os, så står vi med et frisk, hvidt lærred, ligesom maleren gør. Og så har vi muligheden for at putte det på det lærred, som vi gerne vil. Vi får muligheder, vi får frihed. Så friheden kan føles mærkelig i første omgang, hvis det er de tanker, vi gør os om den. Så derfor vil jeg godt hjælpe dig med her at tænke nyt omkring det. Altså tænke fedt, skønt, det føles nyt, det føles anderledes, det føles måske lettere, friere. Og lad være med at spole os selv tilbage til de der tanker om, jamen nu vil jeg jo normalt måske bekymre mig. Det gør jeg ikke. Det var mærkeligt. Og så måske endda næsten blive lidt bekymret over, at det føles mærkeligt. Fordi det er simpelthen det, der sker på en udviklingsrejse, hvor du virkelig får lavet nogle forandringer indeni. Det føles nyt, og det er det, vi gerne vil have. Det er ikke farligt, det er ikke noget galt, det er tværtimod godt. Vi vil gerne have det. Ja. Så giv det lidt tid, giv det lige et par dage, og se så, hvor det lander. Men lad være at tænke for mange fortidstanker omkring det. For du har lavet et stykke forandringsarbejde, et stykke gedigent udviklingsarbejde. Og når det lykkes rigtig godt, når du er der, hvor du kan tage de store skridt, så vil det føles lidt nyt. Så tillykke med det, hvis det er der, du står. Den anden ting, jeg vil sige i forhold til, når du kommer hjem fra opstillinger og i dagene efter, det kan godt være, at nogle mennesker, de reagerer anderledes, end du er vant til. Jeg selv på et tidspunkt været ude for, at jeg havde været på sådan en opstillingsworkshop, og mens jeg var der, og min problematik, jeg arbejdede med, det viste sig, at den hang sammen med min far og hans slægt, hvor der har været en masse bøvl i forhold til min farfar. Og mens jeg så laver arbejdet på workshoppen, så sker der simpelthen det, at min far sådan, uden jeg vidste, han skrev en besked til mig på en sms, om at nu havde han overført nogle penge, for han havde lavet et arveforskud. Og det var bare sådan rimelig pudsigt, at præcis der, hvor jeg er den, der ligesom laver arbejdet, så vælger han at overføre nogle penge, så han ligesom betaler for det. For nylig var jeg ude for en kvinde, der efter en opstillingsdag, hvor hun havde arbejdet faktisk med sin mor og relationen der, og fået sat den på plads, der skal hun så på ferie med sin mor, sådan lige akkurat. Vi var færdige lørdag, og så skal hun afsted søndag eller mandag, så det var sådan lige umiddelbart efter, og jeg snakkede så med hende et par uger efter, hvor hun siger, at det var ret pudsigt, så hurtigt hun så nogle forandringer i den relation. Og allerede inden for de første timer, de var sammen, så oplevede hun som noget fuldstændig nyt, at hendes mor faktisk sagde undskyld for nogle ting, der hun aldrig hørt før. Så det her med, at opstillinger faktisk breder sig i vandet, også så til vores sådan nære de relationer, som vi har arbejdet med, eller er kommet på den anden side af. Den samme kvinde havde også nogle fantastiske oplevelser med sin datter, som hun jo selvfølgelig også har aflastet ved, at kvinden her har lavet arbejdet. Fordi det er, når vi arbejder med opstillinger, så arbejder vi også for vores nære og for vores slægt. Så det var lige et par ord til, hvordan du med fordel kan forholde dig til opstillinger. Og det der med, at der sker noget nyt efter opstillingerne, ja, det er jo faktisk det, vi godt vil have. Men det kan sådan set bremses eller blokeres, eller det kan være en mindre fed oplevelse for dig, hvis du hænger der i, eller hvis du kommer til at tænke, at det er mærkeligt, og hvem er du så? Og hvis du bliver for bekymret omkring, at du har det på en ny måde, eller du tænker nye tanker, eller de der tanker, som du plejede at tænke, dem tænker du simpelthen ikke mere. Så der vil jeg godt hjælpe dig med at se, at det er faktisk det, du gerne vil jo. Og nu har du chancen for at vælge noget nyt, så vælg
og fokusere på, jamen, hvad er det så, du gerne vil, i stedet for det gamle. Fordi det er muligt nu. Så hvad var det egentlig, at det der stod i vejen for, at du kunne gøre, at du kunne være, at du kunne opnå? Og sæt fokus på det, du gerne vil gøre, være og opnå. For nu har du faktisk muligheden for det. Din blokering er væk, og du skal så igennem, kan vi sige, du skal begynde at male på det nye hvide lærred, du har fået. Ja. Så det her, det var en video om, hvad man kan forvente sig bagefter. Bare lige for at hjælpe dig lidt videre, og fordi du typisk måske går med det selv. Hvis ikke lige vi snakker sammen. Jeg snakker jo ikke med alle, så hele tiden. så hvis vi er i gang med et personligt udviklingsforløb sammen, så kan vi selvfølgelig fange det der. Men hvis du sådan ligesom er mere sådan selvudvikler, så kan det her være en god og nyttig støtte for dig. Ja, vi ses i næste video. Hej hej.